Jeg kan se en rødøjet! De rødøjede er tæt på! Kannibal! Kannibal! Forbered os! Kannibalerne kommer! Lad den ikke tage dig! Rus! til side! Skyd den med tønden! Flyt dig! Af vejen! Den er ved at sprænge! Lanterne! Jeg kan se en lygtepuster! Jeg kan se en lygtetænder! Skyd den! Sabber! Han er blevet til en kannibal! Pas på! Du er så Hvad har du gjort ved ham? Hjælp ham ud af sine lidelser! Vi har brug for en barrikade! Byg noget! Forbered forsvaret! Hjælp mig med at reparere! Kom i dækning her! Jeg har brug for en læge! Kom nu, Jeg er såret! Lad mig hjælpe dig. Jeg er blevet ud! Kom nu. Forbrænding! Det gør ondt! Han har brug for læge! Han har brug for en læge! Jeg har det ikke så godt, fader. Lad mig rense dig fra det. De stopper ikke! Kom nu. Hjælp mig, fader. Ind på rækkemænd! Åbn ilden! Gør jeres bajonetter klar! Gør klar til at nedlægge dem! Kom nu, broder. Lad mig rense dig fra det. Kom nu, broder. Jeg bliver nødt til at velsigne dig. Hjælp ud af sine lidelser! Jeg kan se jordnætter! Han er blevet til en kannibal! Kannibal! Han er blevet til en kannibal! Pas på! Jeg kan se en lygtepuster! Lad den ikke tage dig! Jeg kan se en lygtepuster! Hjælp ud af sine lidelser! Flyt dig! Han er blevet til en kannibal! Den er ved at sprænge! Lanterne! Jeg kan se en lygtepuster! Jeg kan se en lygtepuster! Jeg kan se en rød! De røde er tæt på! Han er blevet til en kannibal! Pas på! Kannibal! Hjælp ham ud af sine lidelser! Til side! Vi har brug for en barrikade! De røde er tæt på! Forbered forsvaret! Hjælp mig med at reparere! Kom i dækning her! Lad os forberede os! Lad den ikke tage dig! Jeg er så fyrtårnet. Jeg er blevet ud! Jeg kan se en lygtetænding! Flyt dig! Skyd ondt! Han har brug for læge! Den er ved at sprænge! Han har brug for en læge! Lanterne! Hjælp ham ud af sine lidelser! Forbered forsvaret! Skyd den! Hjælp mig, Vi har brug for en barrikade. Forbered forsvaret! Pas på! Hjælp mig med at reparere! Gjort ved dig! Kom i dækning her! Lad mig hjælpe dig. Vi har brug for en barrikade! Det er alt, jeg har. Men det skal mig rense dig fra det. Forbrændingen! Lad din Hjælp mig med at reparere! Jeg bliver nødt til at velsigne dig, broder. Lad mig rense dig fra det onde. Jeg har det ikke så godt, fader. Kom nu, broder. Jeg bliver nødt til at velsigne dig. Det gør ondt! Hjælp mig, fader. Lad kanonen! Ind på række! Han har brug for en læge! Lad med kardisk! Jeg har det ikke så godt, Gør fader. jeres Lad med kanonkuglerne! Gør klar til at nedlægge Lad dem! med drueskud! Broder. Lad mig rense dig fra det onde. Kom nu, broder. Jeg bliver nødt til at velsigne dig.